toastbrød, rugbrød, hvidt brød. Valgmulighederne er mange, når danskerne køber deres daglige brød. Brød er en stor del af danskernes kost, men mange får stadig ikke nok fuldkorn. Det viser nye tal fra DTU. 70% af den danske befolkning får ikke spist Fødevarestyrelsens anbefalede mængde på 75 gram om dagen. Jeg køber altid fuldkorn, hvis jeg kan komme til det. Hvis det ikke er fuldkorn, så køber jeg det som regel ikke. Ifølge Fødevarestyrelsen er fuldkorn vigtige for et sundt og mættende måltid. Fuldkorn indeholder nemlig mange kostfibre, vitaminer og mineraler, som er gode for vores helbred. Der er fuldkornskrummer i mange danskere, men hvad får dem egentlig til at gå efter fuldkornsmærket? Det er sundest, og så optager man lettere proteiner i kroppen, fordi hvidt brød gør, at man faktisk ikke optager så mange proteiner i kroppen. Og det er federe, så jeg synes fuldkorn er bedre, det mætter også bedre. Lige det, for min helbreds skyld, da jeg har haft noget hjertekarsygdom, så er det anbefalet, at jeg skal spise. Fordi det gavner min træning. Så går jeg efter det, der er mest gavnligt og ikke indeholder alt muligt, jeg ikke har behov for. Danskernes hunger efter fuldkorn mærkes også tydeligt hos bageren. Jeg havde en kunde her tidligere, som spurgte, om hun kunne få en fuldkornsbolle til sit barn blandt andet. Det fik hun så også. Vi har også forskellige udvalg, og det er folk rigtig glade for. Det er dog ikke alle, der vælger fuldkorn, når der skal handles brød. Smagen i det hvide brød er stadig en favorit hos mange. Jeg kan se, du har valgt noget, der ikke er fuldkornsmærket noget brød. Fuldstændig. Hvorfor det? Jeg spiser det ikke. Ikke fuldkorn? Nej. Hvorfor? Det smager mig ikke. Så er jeg ikke bange for at blive tyk, så... Hvidt brød. Og hvorfor? Fordi, du ved, det smager bedre og sådan noget. Men rugbrød er sådan sundere og sådan noget. Men du går over efter det hvide brød? Ja, fordi jeg bedre kan lide smagen. Der skal stadig flere fuldkorn ned i indkøbskurven, før alle har nået Fødevarestyrelsens anbefalede mål om 75 gram om dagen.